Hej og velkommen til Easy Camp. I dag skal vi kigge på vores Boston 400-telt, et 4-personers tunneltelt. Hvis vi starter med at kigge på oversejlet her, så er det et PU-belagt polyester, som giver et vandsoldtryk på 3000 mm. Materialet er også brandhæmmende. Kigger vi på vores syninger, så er alle syningerne på Boston 400, de er tapet på indvendig side. Hvis vi tager et kig på vores stænger, det er glasfiberstænger, og de er farvekodet, som gør det nemt at finde ud af, hvilke kanaler man skal sætte stængerne i. Her er det en rød, så er det en sort, og så fremdeles dernede af. Bardunerne er formonteret, som gør det hurtigt lige at plukke det, når man kommer frem til campingpladsen. Hvis vi prøver at gå en tur ind i teltet og kigge på detaljerne og featuresne herinde, så kommer vi ind og møder først det her store vindfang, som gør det utroligt dejligt at gå ind og ud af døren her, uden vind og regn. På fronten her ser vi to store vinduer. I toppen to ventilationspaneler, så man selv kan bestemme, hvor meget man vil åbne og lukke. Herinde i opholdsstuen herinde er der jo en fin ståhøjde og mulighed for at arrangere sig med borde og stole osv. Hvis vi tager et kig på vinduerne inde i teltet, så er der vinduer på begge sider af opholdsrummet. Og i bunden af vinduerne har vi et gardin, hvor vi har med mulighed for at justere højden på gardinet, så alt efter hvor meget man vil lukke til. Så tager et kig på kabinerne hernede, som består af to kabiner. Så har vi muligheden for at adskille de to kabiner med væggen her, men den kan også rulles op, så man laver en stor kabine, hvor alle fire så sover sammen. Nede bagerst i kabinen har vi et ventilationspanel. Og herover langs siden har vi opbevaringslommer inde i kabinen. Vi har også opbevaringslommer herude på fronten af kabinen, som gør det nemt og hurtigt lige at ordne og få styr på sine ting, når man er afsted på camping. Vi har ydermere sådan en ring her, hvor man kan hænge en lampe eller anden belysning, når man inde i opholdsrummet her. Alle kabinerne er nemme og monteret her i sådan nogle kroge. Hvis vi tager et kig på bunden af teltet, så består bunden af et polyetylenmateriale, fast bund i hele teltet, og som naturligvis er vandtæt. Da vi har lavet fast bund i hele teltet, har vi lavet sådan en lynlås herover, hvor det gør det muligt at trække et kabel ind til strøm og anden elektricitet. Og man kan lukke til igen. Det var en del af detaljer og features for det her Boston 400-telt. Tak fordi I kiggede med.